hvordan jeg finder trøst. Hvordan skal jeg nu komme videre? Hvornår blev ansvar kun til tomme ord? Hvornår var det, hun blev en anden? Uden et ord, uden at længes, tror jeg, at vi kunne ikke se, kunne ikke finde tilbage, hvor vi var. Tiderne, de skifter, så står man pludselig der og leder efter nogen, som man kan holde væk. Tilbage, hvor vi var. Vi deler altid, levde av varann, alla stora ord som band oss samman. Men vad sa ditt hjärta, vad sa din inre röst? Var det fel att slå sig fri och vända? Utan ett ord och utan en längtan, tror jag. Vägen själv. Hvornår var det, hun blev en anden? Og uden et ord, uden en længe, og utan et ord.